Pejserfikat på danske online casinoer. Hvad er pejserfikat? Pejserfikat fra Pejserfi, en forudbetalt betalingsløsning, hvor du betaler med en 16-cifret PIN i stedet for kort eller bank. Du deler ingen kort eller kontooplysninger med casinoer, og mange vælger den netop for privatliv og bedre budgetkontrol. Betal med pejserfikat på casino. På licenserede danske online casinoer bruges pejserfikat primært til indbetalinger. Du kan købe vouchers online eller i detailbutikker og indsætte beløbet med det samme på din spilkonto. Løsningen er hurtig og enkel, og fordi du betaler forud, er det let at holde styr på forbruget. Bemærk, at udbetalinger normalt ikke kan ske til pejserfikat. Gevinster udbetales typisk til bankkonto eller en anden metode. Sådan fungerer det. Vælg pejserfikat i kassen, indtast din 16-cifrede kode og bekræft beløbet. Indsætningen er øjeblikkelig. Der kan gælde beløbsgrænser per transaktion og per dag. Ønsker du højere grænser eller digitale saldofunktioner, kræver det en verificeret MyPejserfi-konto. Vær også opmærksom på mulige gebyrer, f.eks. ved valutaveksling eller længere tids inaktivitet. Husk ansvarligt spil. Du skal være fyldt 18 år for at spille online. Spil altid ansvarligt, sæt personlige grænser, og husk at spille af underholdning, ikke en måde at tjene penge på.